Hele sammen, velkommen til endnu en dag. I dag der skal mig og min kæreste til barnedåb. Det allerførste nogensinde. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har været til et barnedåb før. Så det bliver rigtig, rigtig spændende. Som sagt, så skal jeg både filme og tage billeder. Jeg vil faktisk gerne lige have været til nogle barnedåb før. Så ligesom, altså hvis der er nogen, der kommer til at fungere, men det tror jeg godt, jeg gør. Så det bliver en rigtig, rigtig stor udfordring, men jeg tror også, det bliver rigtig spændende. Vi skal til Stenstrup. Stenstrup Kirke, hvor barnedåbet bliver holdt, så det bliver sindssygt spændende. Men ja, nu ved jeg ikke, hvor meget jeg kan filme i forhold til jer og til bloggen og sådan noget der, så det må vi lige se på. Men jeg tænker bare, at vi skal komme derover. Så folkens, så er barnet blevet døbt, og det gik faktisk rigtig, rigtig godt. Jeg kan allerede mærke nu, jeg har gjort mig sindssygt meget mere erfaring bare på den ene gang, jeg skød det bryllup der. Det har givet mig sindssygt meget, og nu var jeg meget, meget bedre forberedt på, hvordan det hele skulle foregå og sådan noget i forhold til billederne. Nu havde jeg prøvet det en gang før, men nu selvfølgelig, det var lidt andet i forhold til, det var et barndåb. Men jeg synes, det var super, super fedt, og det var meget sjovt at prøve, og jeg tror, det blev rigtig, rigtig godt. Også nogle, jeg tror, jeg har fået taget nogle okay billeder, det ved jeg ikke, men vi er ude til sådan et... et forsamlingshus her, stadig i Stenstrup, hvor vi skal, ja, de skal have noget mad og sådan noget der, og så skal jeg skyde lidt billeder og tage noget video af, når de spiser, og ja, bare sammen og sådan noget der, vi ude lige ved en mark. Så alt er godt, og ja, jeg skal egentlig bare fortsætte med at tage billeder og skyde video. Okay folkens, det er faktisk dagen efter nu. Da vi kom hjem, der skulle bare have noget aftensmad, og så lå vi egentlig bare og chillede, og så gik vi tidligt i seng. Nu er det dagen efter. I dag, der skal vi faktisk til Langeland. Det har vi besluttet os for, fordi jeg faktisk aldrig nogensinde har været på Langeland. Så derfor tænker jeg, det kunne være meget sjovt lige at se det. Det er faktisk egentlig eneste sted, jeg ikke har sådan rigtig været i Danmark. Så det bliver meget, meget spændende. Jeg ved ikke 100% hvad vi skal se. Jeg tror bare, vi kører rundt i området. Bare lidt exploring. Jeg tænker, det bliver sygt hyggeligt, men i hvert fald skal vi mod Langeland nu. Jeg er altså blevet kæmpe fan af de her tropical smoothies. Fuck! Den smager hjerne. Den er med mango og æble og alt muligt lækkert. Og det er jo faktisk kun frugt, så der er ingen sådan decideret tilsat alt muligt lort i. Det er ren frugt, der er blevet brugt, så de er skide gode. Hvis man lige har lyst til noget frisk og koldt. Og så synes jeg faktisk også, de ligger en god bund i maven. De smager i hvert fald fucking godt, og man kan få dem på Circle Caves. Og det er ikke sponsoreret, jeg har selv købt den her. Så kører vi over den første bro her. Det er over til Tåsinge. Det var faktisk det, jeg filmede en konfirmation, så det har jeg. Så her har jeg været. Men nu skal vi over til Langelandsbroen. McDonald's hver dag, altid plastikkage. Ser mig ikke tilbage, såsen ned af min hæg. Pop og soda pop, fire håndtegn om. Drenge røv for life, og du kæft for night. McDonald's, Pepsi Max, drobevis. Sygt dræber. Husk nu også at høre den på Spotify. Den er på Spotify, så husk at høre den. Så folkens, så vi skulle på broen over til Langeland. Den var faktisk rimelig høj, den var faktisk højere end jeg lige troede. Men ja, jeg er meget spændt på at se det. Nu ved jeg ikke sådan decideret, hvad vi skal lave der. Jeg tror bare, vi prøver at se, om vi kan finde nogle fede ting. Nogle flotte steder, måske nogle flotte strande eller noget andet. Det ser vi i hvert fald på. Lad os i hvert fald komme hen til Langeland. Første indtryk af Langeland er simpelthen marker. Og kæft, hvor er der mange, mand. Det er helt sindssygt. Men ja, nu er vi på første location her, hvor vi skal ud og finde. Det er, hvad var det, det hed? Ristinge Klint, som vi lige har parkeret bilen. Nu skal vi gå et lille stykke herude i ingenting. Og det er faktisk meget spændt på at se. Det skulle være sådan noget 30 meter højt. Så ja, lad os bare komme hen og se, om vi kan finde det. Nu ser det ud, som om vi er ved at være her. Nej. Wow! Jo, så boso! Der er altså forholdsvis langt ned der. Fuck, hvor nice. Den havde jeg sgu ikke lige set, at Langeland havde at byde på. Tilbage til Katrines mors hus, og nu er vi faktisk lige pakket, fordi at vi skal tilbage til København. Jeg har faktisk også lige siddet og svaret på nogle mail og sådan noget der, og det går rigtig, rigtig godt med min business. Nu har jeg også fået fuldt ud oprettet CVR-nummer, nu venter jeg bare på, at det kommer. Men min virksomhed kommer til at hedde bare Grønlund, det er mit efternavn, det synes jeg er meget fedt. Det er simpelt, det er lækkert. Og jeg er bare så glad for, at den business går så godt. Jeg har allerede fået 2 nye kunder, hvilket jeg synes er pissefedt, og det er fotoopgaver begge to. Der skal bruges til nogle hjemmesider, så det er meget, meget spændende. Den ene skal jeg her næste uge, den anden, der ved jeg ikke lige helt, hvornår jeg skal ud og skyde det. Men jeg glæder mig sindssygt meget, og jeg er bare så lykkelig over, at det går så godt, fordi det er fucking nice her. Hvis nu YouTube dør på et eller andet tidspunkt, man ved aldrig med YouTube, det er sådan lidt utilregneligt, så det er godt, jeg har den, og så vil jeg kunne gå fuld tid med det. Lige nu gør jeg det sådan lidt, ja, lidt på deltid, fordi jeg har YouTube som et rigtigt arbejde, men jeg synes i hvert fald bare, det er mega fedt, at jeg er begyndt at få en masse kunder. Nå folkens, jeg mangler en at lave en afslutning. Jeg vil gøre det nu. Vloggen i dag blev sgu kort. Det er sådan det er. Nogle dage, så sker der ikke lige så meget som andre dage. I hvert fald håber jeg nyttigt. Jeg vil egentlig bare sige tak for i dag. Vi ses folkens. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.